har sådan set kun lige nået til indsejlingen her i Heiligenhafen, men jeg indrømmer blankt, hold op, selv i indsejlingen er der masser af både. Den ser kæmpestor ud, den her havn. Den lever fuldstændig op til min fordom om, at halvdelen af alle både, de må komme fra Heiligenhafen, for den er godt nok stor, den her havn. Bare ud fra masterne, så må der også være en hulensmadsbro med motorbåd. Så, wow. Altså jeg vil skyde på, at lige nu der er vi omkring 20-25 både bare i indsejlingen. Det er jo nærmest ligesom at se regatta i Danmark. Det er helt vildt. Det er stort det her. Det bliver spændende at undersøge lidt mere. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Vi havde jo ikke rigtig nogen forventninger til den her havn, men indtil videre ser det da egentlig meget lovende ud. Udsigten, den fejler i hvert fald ikke noget her fra cockpittet af. Det her softboard, ikke fordi jeg skulle bruge det som noget badeudstyr, men egentlig bare fordi at med tanken om at de her ture, det er relativt mindfulness for mig. Man er ligesom i et med naturen. Du har bare din balance og din pagaille at koncentrere dig om, og så slapper du bare af. Jeg plejer at sejle som regel en halv time den ene vej, og så en halv time den anden vej. Det er klart, at hvis der er modvind, så tager det lidt længere tid den ene vej, og lidt kortere tid den anden vej. Det er bare noget, jeg gør for at slappe af. Du kan jo se det hele derude, det går jo langsomt. Du er ikke travlt, du nyder det bare. Jeg bruger ikke det her board som sådan en badeting. Det er rent og sker bare for at padle rundt. Og det er dejligt. Nu er jeg sejlet ud til det sted, hvor jeg ikke gider sejle længere. Så slapper jeg lige af, drikker lidt vand og nyder naturen. Jeg har fødderne nede i vandet for lige at holde mig det samme sted. Og så var det ikke længe, så skal jeg retur igen. Hvad som er, jeg har sejlet 40 minutter nu. Skønt, og det kan anbefales. Jeg kan godt forstå, at der er mange, der har dem med. Dagen i dag, der er der ikke blevet optaget ret meget, og det er simpelthen, vi har haft en total doven dag. Og det skal man også have en gang imellem. Vi gider ikke, det vil jeg ikke sige, jeg vil hellere sige, det er ikke hver dag, at vi optager, når vi er ude at sejle. Vi skal også give os selv lov til at bare slappe af, og så nyde at være på stedet, ikke? Og der er blevet, Sasha har været oppe at shoppe. Jeg har fået ligget i hængekøjen.
og lyttet til noget podcast. Klaas har kigget på sin telefon. Så det har bare været ren afslapning. Nu har vi været i Heiligenhafen i 2 dage. Og umiddelbart er det et sted, som jeg tror, de fleste godt vil kunne lide. Det kommer selvfølgelig an på, hvad man søger. Hvis man søger de her helt autentiske, små havne, så er det ikke her, man skal tage til. Men hvis du søger den, hvor der er noget sol og strand og restauranter, jamen, så er det her et godt sted at tage til, hvor det er nemt at finde en plads. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at jeg godt har kunne lide at være her. Jamen, så har jeg været i Heiligenhafen. Og ja, Heiligenhafen er en ret stor havn. Den er simpelthen så stor, jeg aldrig nåede ud for enden af vores bro. Det er en by, der faktisk har lidt af hvert. På den måde, at vi nåede aldrig ud i det, man kalder feriebys, altså sådan noget, hvor det ligner virkelig sådan noget, som vi så i Damp. Men vi blev i den anden ende, altså i havnen og selve den gamle by. Heiligenhafen har en stemning over sig. Den har lidt, at det selvfølgelig er en ferieby, men alligevel så byen i sig selv, op ved gågaderne og op ved den ekstremt dansklignende kirke, jamen der er bare en god stemning. Og selve havnen, jamen der er liv, altså der er virkelig et rigtig godt leben. Og så var der var sådan en lille feriehusområde ude på selve havnen, så der gjorde, at der kom sit eget lille strøg ude i havnen, og selvfølgelig en promenade. Og der var liv fra, allerede fra 8 om morgenen, og så indtil solen gik ned. Der var også en stemning der. Så det var et spændende sted at være, for du var både ude i naturen og inde i byen på en og samme tid. Vi nåede at sejle 12 sømil for sejl, inden vi måtte sætte motoren på igen. Og det er selvfølgelig lidt ærgerligt at sætte motoren på, når man sejler medvind. Men de havde også lovet, at vinden den ville dø fuldstændig. Faktisk havde de slet ikke lovet noget vind i dag. Så vi fik de her 12 sømil bare for sejl. Det er bedre, end vi havde regnet med. Men da vi kom ned på, jeg var jo nede på 2,6 knop, så synes jeg, det gik lige langsomt nok. Og især når vi stadigvæk mangler, 28 sømil endnu, så vil vi komme meget, meget, meget sent frem. Så nu tøffer vi afsted for motor. Og så kan det da være, der kommer lidt vind lidt senere hen. Det kunne man da håbe. Nu er det den 8. sprøjten blevet varmt. Vi ligger her, hvor langt er der? 5 sømil fra Rostock af, eller fra indgangen til Rostock, og sejler for motor, og vi har vinden med os, så der er ikke rigtig noget cirkulation af luft. Til gengæld er solen, den brager bare ned, så
Vi prøver ligesom vi kan, og se om vi kan finde et skygge. Og så bare nyde det. Vi vil ikke klage over det sommer. Bestemt ikke. Vi klager også over, når vi har hue på, men hold da op, det er varmt. Og så skal vi bare passe på, at man ikke bliver forbrændt. Rostock, som ligger lige her, det ser måske ikke sådan lige frem sådan særlig indbydende ud. Så hvis du skal ind til byen, så skal du sejle ret langt ind. Vi skal dog ikke ind til byen, vi skal ind til den her havn, som... Ja, det er sådan lidt underligt. Det er faktisk den første havn, jeg nogensinde har set, som man ikke har kunne finde i den danske havnlos. Men den er ret tydeligt mærket af på kortet. Og jeg ved ikke, det er en åbenbart en forglemmelse. Ligesom om man bare har valgt at ignorere den her havn. Nu tager vi da ind og ser. Så må vi finde ud af, hvordan man gør. Det skal vi nok finde ud af. Vi er ankommet her ved indsejlingen til Rostock, men vi har også valgt at lægge os herude i den yderhavn, som der nærmest er her. Den hedder Høje Dyne. Det er sådan, der er oversat til dansk. Faktisk bare betyder høj klit. Den er kæmpestor. Jeg vil skyde på, at den er under 15 år gammel. Der er masser af pladser. Bad og toilet, det er ude på broerne. Rigtig flotte forhold. Den ligger lidt i en dyr ende, hvis man kan sige det sådan. Men for os, når vi egentlig skal transportere os videre mod øst, jamen så ligger den simpelthen perfekt for os, i stedet for at vi skal til at sejle hele vejen ind til Rostock. Så for os så bliver det vitterligt, at vi ankommer her til eftermiddag, og så i super morgentidlig, så sejler vi så videre over imod bugten inde ved Stralsund, inden lige syd for Ryen, eller Rügen. Så for os passer den rigtig godt. Der er ingen tvivl om, at Rostock sikkert har en masse at byde på. Men vi er ankommet sidst på eftermiddagen og skal afsted tidligt næste morgen, og derfor er denne havn perfekt. Vi får udnyttet de fine faciliteter, for efter en lang, varm dag er det skønt at komme i bad. Om aftenen, der slapper vi af, for i morgen skal vi på nye eventyr. Men det bliver først i næste afsnit.